Jo, alle sammen, der har man her, og i dag så vil jeg gerne lige hurtigt sige, at jeg tager til Genki Con 2016 her fredag den 22. juli, som er i morgen, forhåbentlig, når jeg uploader den her video. Men i hvert fald, I kan tage derover, og hvis I gerne vil møde mig, så kan I endelig sige hej til mig, hvis I vil det. Og en anden ting, det er, at hvis I ikke ved, hvad Genki Con det er, jamen det er en manga- og anime-convention, hvor at det folk klæder sig ud som manga- og anime-figurer, altså japanske tegnefilmer og sådan noget der. Det har jeg en interesse i, så hvis I gerne vil se mig derover, så lige husk at sige hej til mig. Bagefter så er det, at jeg er blevet kontaktet af en bazar, eller bazar, måske hvis jeg udtaler det forkert, men han kontaktede mig omkring en underskriftindsamling omkring, at DR skulle indsende og købe rettighederne til at sende Dragon Ball Kai. Og til jer, der er gode old school Dragon Ball fans, jamen så var det, at Dragon Ball serien på dansk, den stoppede sådan midt i det hele, mens Goku kæmpede mod Freezer, så man står sådan lidt, det er fucked up. Men i hvert fald, derfor så tænker jeg, at det er måske en god idé at få den her underskriftindsamling godkendt, sådan at forhåbentlig, at DR kan lave en, eller købe rettighederne til at kunne sende Dragon Ball Kai. Om det så bliver på dansk, det ved jeg ikke, men jeg vil gerne have, at det også er på den originale, hvad hedder det, originale tekst, eller stemmer, hedder det. Så i hvert fald, uanset hvad, så er der en link nede i beskrivelsen, som I kan tjekke ud, og jeg plejer ikke at lave sådan nogle videoer her, hvor jeg siger omkring underskriftindsamlinger, men jeg har snakket med ham her, gutten her, og han virker rimelig, han lyder rimelig pålidelig her. Mest fordi også, han har sendt mig nogle mails, og han har snakket omkring med Jakob Stegelmann, som også åbenbart er redaktøren for DR, Ramachan og sådan noget der. Så uanset hvad, så kommer der link ned i beskrivelsen, og hvis ham her, Bazar, også selv ser den her video, jamen så kan du også lige kommentere ned i beskrivelsen, eller nede i kommentarsektionen, omkring alle de her ting her. Fordi nu har jeg set din mail, og det ser rimelig pålideligt ud, det her. Så det var muligt det, jeg vil sige. Ellers vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I har set den her video, og vi ses til næste gang. Peace!